I øjeblikket har jeg en telefonisk forbindelse igennem med en repræsentant for Dantoto, der fortæller, at favorit i vinderspillet det er nummer 4 Vramsboss til 32 for 10, og jeg venter på yderligere oplysninger. $160 for 10 på Nasim Reef, 57 for 10 på White Precordia, 59 for 10 på Red Attack, 36 for 10 på Vramsboss. Så er 5'eren Salysia spillet til over 100 gange pengene. 139 for 10 på Lady Asborn, 67 for 10 på rytterskiftet Metroline, 148 for 10 på 8 Titivici, 123 for 10 på Twiddle, og 5 gange pengene på 10 Cyrano. Det var altså en direkte telefonforbindelse fra en vågen medarbejder ude hos Danske Spil, der ringede hertil og gav os de også, og jeg håber, at der blev givet klar besked om, hvad hesten i hvert fald stod til på det tidspunkt. Jeg skal beklage, at vi ikke kan gøre det anderledes, men nu har vi i hvert fald prøvet at få nogle odds frem. 5 Salysia er altså spillet til over 100 gange penge, og vi hørte, at 4 Vramsboss var knepen favorit her i 8. løb, og vi håber på, at vi også kan give lidt oplysninger, når vi kommer til dagens store spilleløb som sidste løb. Her har vi Jørgen Tølbøl med sin datter Le Tølbøl og et Nasim Reef. Vi er ved at være klar til dagens næst sidste løb. 7 Metroline rytterskiftet til Sarah Slot og 11 Velred udgået betyder 10 tilbageværende heste. Knepen favorit i vinderspillet 4 Vramsboss. Vi er klar til 8. løb. Starten er gået. Det blev noget langsom start for nummer 1 Nasim Reef, men ellers sprang de meget jævnbyrdigt i dag. Det var Twiddle, der sprang bedst af. 9 Twiddle og Therese Lindén frem til føring. Udvendigt følger 10 Cyrano. 3. plads til 4 Vramsboss, men det er Twiddle, der rides i føring. Twiddle rides i føring, og et Nasim Reef kommer fint op langs rails. Et Nasim Reef op på 3. og 4. plads her, men stadigvæk foran nummer 9 Twiddle. 5. pladsen i øjeblikket til 5 Salysia. Lige bagved den følger 2 White Precordia. 6 Lady Asborn. Titivici har langt op i øjeblikket, ligesom Metroline også har tabt lidt længder. Men der rides også et godt tempo. Det er Twiddle og Cyrano sammen med et Nasim Reef. I øjeblikket 3 kvindelige jockeys fremme og sætte dagsordenen, om det så også er dem, der er først på stregen. Det ser vi inden for det næste minut. 5 Salysia fremme på 5. og 6. plads. De begynder at komme lidt bedre med nede bagfra. 4 Vramsboss ser fint ud i hænderne på Nikolaj Stotz, der er klar til et afgørende angreb, kan jeg se om et øjeblik. De kommer straks ind på den lige strækning, og feltet samler sig noget bedre. Det er Metroline, der fortsat hænger lidt efter nede på sidste plads, men i øjeblikket har White Precordia fået et godt løb. White Precordia og Kim Andersen fremme. Cyrano også fint med, mens det ser ud som om Twiddle står lidt af toget, men det er jo Red Attack kommer rigtig godt. Metroline er også kommet godt op indvendigt efter en dårlig start. Hvem skal vinde det her? White Precordia slår bremseklodserne lidt i, og det er Metroline i øjeblikket. Metroline rytter skiftet til Sarah Slot. Cyrano er der også i øjeblikket. Det er Metroline. Metroline i øjeblikket, så kommer Cyrano på de sidste meter, men det er Metroline tilbage i forårets form. Op mod mål 7 Metroline. Sejr foran 10 Cyrano. 3. pladsen går til 2 White Precordia. 7-2-10. Det er et trivespil, man ikke skal lade ligge og flyde. Metroline efter en meget, meget langsom start, så kom den op. Allan Tegelis trænede Metroline sejr foran 10 Cyrano og 3. pladsen til 2 White Precordia. Og med det skal vi tilbage til Brøndby. Vi skal høre nærmere om næste V75 løb.